Fälscherei, die war im Wohl! Hun ser tændt ud. Mofut kommer altså fra den absolute verdenselite. Det bliver ikke særlig meget større end Amanda Serrano. Nu er det så Lara Okman, der står for hende. Og der er sket nogle ændringer. Hun har blandt andet fået, som hun selv sagde i interviewet, lillebror Alan Mofut som hovedtræner. Og Alan siger selv, at de jo tidligere skændtes meget, da de trænede sammen. Men der det er nogle andre roller nu. Og de fungerer godt, og det allervigtigste, og det ved du selvfølgelig, er der bedst, Vinnie. Det allervigtigste mellem bokser og træner, det er tillid. Ja, og der er nok få mennesker i verden, man stoler mere på, end sin bror. Nej, men det er præcis sådan, at det er tryghed og tillid, det der med at have en base. Hun ved, hun har dem, som hun siger, tæt på sig hele tiden. Det betyder meget. Så det er spændende at se, hvad det samarbejde kan føre til. I det blå hjørne, der har vi kvinden fra Tyskland, kommer fra Takau. Hun vejer 56,9 kilo til aftenens kamp. Hun er 23 år, og hun bokser sin 11. professionelle kamp her i aften. Et foregående har hun tabt en enkelt. Til gengæld har hun stoppet 4 af sine modstandere i hendes 9 sejre. Hun boksede sidst den 3. august sidste år, hvor hun i Scheinburg, Tyskland, pointbesejrede polakken Karina Schmallenberg. Skal vi give hende en varm og venlig hilsen her i Albertslund? Kære publikum, i det blå hjørne, Lara Okman! Hun møder i det røde hjørne. Hun er 33 år gammel. Hun er født på Færøerne, men hun bor til daglig i København. Hun går i aften i ringen til sin 13. professionelle kamp og har kun et nederlag på sin rekordliste. Til aftens kamp vejer hun 56,7 kilo. Af sine 10 vundne kampe er 3 af dem stoppet før tid. Hun er tidligere IBF-verdensmester i fjervægt. En titel hun erobrede 1. februar 2020 i Frederiksberghallerne, hvor med samtlige dommerstemmer besejrede Brenda Karen Kabahol efter 10 fantastiske omgange. 24. september 2022 satte hun sit IBF-verdensmesterskab på spil på udebane ved at udfordre den tredoblede puertoricanske verdensmester i IBO, WBO og WBC, Amanda Serrano, i et fyldt Manchester Arena i Manchester i England. En kamp, der gik samtlige omgange, men desværre faldt ud til Amanda Serranos fordel. Og dermed så kunne hun kalde sig verdensmester i samtlige 4 forbund, men det kan der laves om på. Her er hun, fordi hun er tilbage i ringen på jagt efter nye titler. Skal vi hjælpe hende og give hende et kæmpe bifald her i Albertslund? Mine damer og herrer, tag rigtig godt imod i den røde hjørne. Sara Mofut! Vi skal synge nationalmelodi, og til det der har vi Michael Mones, der vil starte med at synge den tyske nationalmelodi. Alt kalt unsere und unfreiheit fiert das deutsche Vaterland. Da lag Last uns alles lieben, bitterlich mit Herz und Hand. Ehrlichkeit und Recht und Freiheit sind des Glückes unerfahrt. Im Glanze dieses Glückes blüht deutsches Vaterland. Im Glanze dieses Glückes
blive Deutsches Vaterland. Og til den danske nationalmelodi, der har vi ikke alene bare Mika, men jeg synes, vi skal have hele salen med. Skal vi alle sammen synge med? Dejligt. Jeg skal præsentere dommerne, supervisorerne og kamplederen. Aftens kampleder er Anji Berojski. Dommeren er Andreas Stenberg fra Sverige, Jürgen Langos fra Tyskland, Per K. Hansen fra Danmark, og supervisor er Malte Müller Michaelis. Ja, de to bokser mødes i ringens midte. Ockmann er en smule højere, har lidt længere rækkevidde. Og det er jo ikke noget, som Mahfoud egentlig er vant til. Så det bliver også spændende at se, hvordan hun håndterer det. Ja, det gør det. Det er 7 cm, hun har i højden, og det er alligevel en del. Det er jo en fordel at have lange arme, hvis man kan bruge dem. Så. Og hvis man forstår at udnytte distancen. Ja, præcis. Så vi får se, om hun kan det. Og hun ser tændt ud. Mahfoud fokuseret. Aggressiv. Mere afslappet og let, synes jeg, sådan lægger mærke til her, end jeg har set hende før. Jeg synes også, der er en interessant detalje, eller element, kan man kalde det, ved det, at hun har skiftet over til sin lillebror, Alain Mahfoud, som er en meget dygtig bokser, og han står for træningen. Og det er det, at de træner jo også sammen, også når hun ikke har en kamp planlagt. Og det er jo netop der, man udvikler sig som bokser. Ja. Det er ikke nødvendigvis i de 6 uger op til en kamp, nej, men det er i tiden imellem kampene. Ja, præcis, og der tror jeg netop for Sara, der betyder det bare meget, at hun har noget tryghed og noget fast, noget hun kender til. Og man tager fat i Saras venstre hoved, eller undskyld, i hendes hoved med venstre arm og slår med højre. Bitte tricks på de indre linjer, og giver man højre hånd frem og fod. Og igen. Og igen. Og hun svinger igennem. Og vi så det i Glimt tidligere, at hun kan slå ganske hårdt med Mahfoud. Hun får det bare ofte. Det kan vise, hun vælger at prikke og flytte sig. Ikke mindst, da hun blev verdensmester mod Brenda Carvajal. Der var der altså overhåndshøjeren, der lynede hele aftenen. Hun åd den. Og igen. Så forsøger hun igen. Ockmann vælger altså at slå, når Mahfoud slår, i stedet for at prøve at pakke sig og flytte sig rundt om eller undvige. Så er hendes modsvar er, at når Mahfoud slår, jamen så slår hun også. Ja, det er egentlig også en rigtig taktik. Hun skal bare sørge for at komme først, fordi så holder hun Mahfoud ude på distancen, og det er det vigtigste for Ockmann i den her kamp. Men det er tydeligt at se, at Mahfoud er langt hurtigere. Benarbejdet er markant bedre hos danskeren. Står lidt mere. Altså står lidt mere fast, end hun egentlig plejer, og det hænger jo godt sammen med, at hun får lidt mere bund i slagene og lidt mere styrke.
10 omgange af 2 minutter. Og det er noget, vi også har talt lidt om tidligere. Vinnie, jeg kunne godt tænke mig at høre dit input på det. Som tidligere bokser. Og kvinder bokser kun 2 minutter, mændene bokser 3 minutter. Og hvis man spørger organisationerne, hvorfor, så er det ofte en forklaring, der hedder, at det er fordi, der er fysiske og mentale forskelle på kvinder og mænd, som det hedder rent officielt. Men når man ser på andre kampsportsgrene, MMA og så videre, så er det ikke noget problem, at kvinderne følger fuldstændig samme regelsæt, samme handskestørrelse, samme længde på omgangen og så videre. Hvordan vurderer du det? Jamen, det, jeg kan heller ikke se, hvor jeg har ikke hørt den der officielle forklaring. Den giver jeg ikke meget for. Men altså, kvinder bokser ikke med mænd, de bokser med kvinder. Så de kan sagtens gå 3 eller 5 minutter om gangen, hvis det var det, man skulle. Så jeg synes klart, at de snart skal lave det om, så kvinder bokser 3 minutters omgang. Det vil i hvert fald ændre mange af kampene. Altså det er hele den der nedbrydningsfaktor, som vi også har set tidligere aften med nogle af herrenes kampe, som, hvor det er en massiv faktor, det at man nedbryder sin modstander. Det er svært, når man kun har 2 minutter. Man kan næsten starte omgang med at hive sådan stor gang luft ind, og så kan man bare lade armene gå i hvert fald det første minut eller sådan noget, før man ligesom skal trække vejret igen. Man kan i hvert fald presse meget mere på i 2 minutter, og kampen, en kamp på 2 minutter eller en omgang på 2 minutter kan heller ikke nå at vende, ligesom den kan på 3 minutter. Man bliver nødt til at tænke sig lidt mere om at være lidt mere taktisk i de 3 minutter. Kampen vil få en helt anden dynamik, som du også siger. Og netop taktisk virkelig tilladt. Mafut er krydser Møgerhånd først ned gennem midten, og så slår hun den hen over bagefter. Og har altså fået godt ramt på tyske Ockmann, men Ockmann virker derimod stadigvæk til at være stærk i sin selvtillid, bliver stående. Og har egentlig rimelig god punch i slagene, men er jo slet ikke lige så hurtig, som Sara er. Og Sara bokser lavere og bredere og står bedre fast, end vi er vant til at se hende tidligere. Og der er det her ind- og udbenarbejde, det virker for Mafut. Det er hendes bread and butter. Ind og ud. Jabbet ser vi ikke så meget det, som vi plejer, men derimod så er hun mere kontant. Og en lille skulder på den indre linje fra Ockmann. Bicetræks. Hun er fokuseret med fod. Og det var netop noget, det vi talte om tidligere, det der med at komme fra en stor kamp, og så skulle op til en på papiret mindre udfordring bagefter. Det kan være svært. Det er der mange eksempler på, men hun virker skarp. Mafut. Ja, det gør hun. Hun er også, som hun selv siger, hun er selvfølgelig er jo virkelig klar på at bevise, at hun stadig er den dygtige, hårdt arbejdende bokser, som hun hele tiden har været. Ja, jeg talte med både hendes træner, Alain Mafut, og Sara selv om det. Det der med, at da hun bokser mod Serrano, så gik ligesom op for hende midtvejs gennem kampen. Hov, jeg kan godt vinde den her. Men der var ligesom for sent, og der var for langt tilbage, men hun gjorde det godt i slutningen af kampen. Men det har jo givet blod på tand. Og her ser vi, at Mafut har altså cuttet Ockmann ret alvorligt endda. Ja, den er ikke så god. Hun sidder til sydenlande ude på siden af øjet, så blodet løber. Ej, ja, det blodet løber ned og er kendt og ikke ind i øjet, heldigvis. Men det har også været mange højre kryds og overhåndshøjre, der har ramt ind ring på Ockmann. Og så må vi se, hvad det gør ved tyskeren. Ændrer det hendes indstilling? Bliver hun mere aggressiv? Føler hun større desperation? Og hun har jo alt at vinde ved. Ja. Og det er jo egentlig også det, de selv har udtalt op til den her kamp. At hun kommer med en mindre erfaring. Men er stadigvæk en dygtig bokser. Det kan man også se. Mangler bare lidt mere ringerfaring. Er hun så langt hårdere, end hun plejer. Mafut. Ja, det gør hun. Hun bliver stående. Ja, driver ikke vægten ind i slagene. Ja, præcis. Hun er ikke så meget på tæerne, som hun har været lidt i starten, hvor det hele kommer til at gå for hurtigt. Og leder stille og roligt efter hullerne. I det tyske forsvar. Ja, de har virkelig trænet den overhånd der, kan man se.
Jamen, hun har også succes med det, fordi at hun varierer med den. Ja. Hun slår den jo ikke kun cirkulært hen over tyskernes skulder, men hun slår den også lige ned igennem midten, og det gør altså, at Ockmann... Og der bruger hun skulderen igen, Ockmann. Ja, nu får hun lige en henstilling, men... Det gør, at hun har det svært ved at læse danskernes angreb. Og så er det bare igen imod en højere modstander. Jamen, der kan man have tendens til som den høje at tabe sin parade en lille smule, for modstanderen er jo lidt længere nede. Og så er en højere eller venstre overhånd bare et godt våben. Og der er lidt kontra venstre hook også for Mafut. Hun er blevet mere kompakt. Hun ser stærkere ud simpelthen. Det er også bare det, når man bliver presset, som Ockmann gør lige nu. Så den hurtighed, man normalt har i træningslokalet, den forsvinder altså lidt. Fordi den hænger sammen med det mentale også. Den hænger sammen med, hvor godt føler jeg mig tilpas i ringen. Og hun har fået et par hårde slag nu her, og så bliver man bare... Så kommer hænderne ikke lige så hurtigt, som de plejer. Nej, og deres strategi er jo tydeligt at gå ind og gøre det til en grim kamp og roffe danskerne op på de indre linjer. Det virker jo ikke rigtigt. Hun bliver udbokset indtil videre i hvert fald, og taber de første omgange ret klart. Ja. Og det er klart, det må være en streg i regningen. Ja, og man skal klart stå. Hun skal have lige så meget power i hænderne, ikke, som Sara har nu. Hun skal stå fast, og hun skal holde Sara ud på afstand. Det er også dejligt at se billederne fra det danske ringhjørne. Lillebror Allan smiler, hygger sig. Der er god stemning. Og det er selvfølgelig et dansk ringhjørne, fuld af selvtillid. Og der er en bokser cirkel omkring Ockmann lige nu. Hun bliver stående, Ockmann, og venter på Mafut. Og så forsøger hun at slå hen over danskernes angreb. Og man må sige, her i fire omgange, så skulle man nok tænke, at rent strategisk bliver nødt til at finde på noget andet, for det virker ikke indtil videre i hvert fald. Eventuelt kom først med jabbet, og så kan det godt være, at Mafut er hurtigere. Med måden, man slår hurtigheden på, at man kommer først. Ja, præcis. Der er et godt lille kontraangreb fra Ockmann der. Og så holder hun og slår igen. Det er en lille tysk specialitet. Her har vi den igen. Ockmann bliver hængende derude med hendes jab. Og så det betyder bare, at der er plads til, at Sara kan komme ind og slå. Nogen ser jeg. Jeg er faktisk imponeret over Ockmann, at hun bevarer hovedet koldt. Hun er stadigvæk i kampen. Hun bokser stadigvæk for at vinde. Det gør hun, 100%. Og glemmer det venstre hook for Mafut. Og stopper jabbet og piller hende fra hinanden, i det kontraangrebet kommer. Hun ser stor og stærk ud, Ockmann. Ja, hun er så ikke, slå ud. Sådan rent mentalt i hvert fald indtil videre. Med tung højre hånd, kampens bedste slag fra Mafut, der runder fire omgang af. Det er fint at se, hvordan Mafut er blevet mere rolig i sin boksning. Hun sætter det bedre op. Hun bruger små slag til at sætte tunge enkeltslag op. I stedet for det kun er et angreb hver gang. Men her ser vi den her overens højre. Der ser nok man ud af balance. Thank you.
Men det fungerer for Mahfoud. Ja, da tyskeren slår det her langsomme, slaskede jab ud, og så slår kontra henover. Igen. Der var den igen. Ja. Og det bliver sat fint op. Masser af finter, masser af jabber, der har været en periode. Og så pludselig er hullet der. Og så hakker hun til. Og hvis man kunne ønske, ja, præcis. Hvis man kunne ønske lidt mere, så var det, hun, at Mahfoud også tog noget mere dybt arbejde på. Ja, du havde bokset mod Brækhus og tabte den store dobbelte VM-kamp. Ja. Havde du så lidt samme følelse bagefter, at da du kom ud af, at du havde vokset som bokser og udviklet dig? Det var en mærkelig... Nej, næsten ikke med den kamp. Det var et mærkeligt antiklimaks at bokse dernede. Jeg kom ned til en brækhus, der løb baglæns i alle 10 omgange. Og det er enormt svært, for jeg skal ned og skabe en kamp. Så efter første omgang kunne jeg godt se, at det her bliver rigtig svært. Så jo, kan man sige, hele setupet, det var en kæmpe, kæmpe stor kamp. Ligesom den Mahfoud også oplevede i Manchester. Hele det setup, hele det kæmpe store game, det at møde en stor bokser, det modner en helt enormt meget. Jeg havde mødt Brækhus 7 gange før på det tidspunkt. Så I var amatørrevaler, ikke, som jeg husker det? Jo, præcis. Så vi kendte hinanden rigtig godt. Så det var lidt noget andet. Men man vokser altid af store kampe, store setup. Og det virker også til, at Mahfoud har vokset af kampen mod Serrano. Ja. Hun virker rutineret, hun virker snu, kølig endda. Og det er sådan kylig, så hun slynger overhånden ind. Det er helt klart. Altså, det er jo det her med, at man kan godt gå i et træningslokale og tænke, at jeg skal have noget mere styrke, jeg skal stå lidt mere fast på benene. Men når man så kommer ud i den virkelige verden og oplever, hvad det er, man mangler i sin boksning, så bliver det så meget nemmere at komme tilbage og gøre det. Og det er faktisk det, vi ser her. Et godt eksempel på. Og så er der hele det mentale aspekt, ikke? At jeg kom tilbage fra et nederlag. Og der skal man bare, altså når man har boksningen i blodet på den måde, og er så passioneret for det, så vokser man også rent mentalt af det. Jeg tror, at hun skal nedbryde Ockmann og vinde før tid. Så tror jeg, hun skal arbejde langt mere til kroppen. Hun er hård før tyskeren. Og Sara har ramt med de hårdeste slag, hun kan slå. Og hun står stadig på benene. Lara Ockmann. Jeg tror rent pointmæssigt, så ligner det en meget svær opgave for tyskeren. Ja, det gør det. Så skal der i hvert fald ske noget radikalt anderledes. Ja. Hun står også dårligere på benene. Og mand, måske er det noget af trætheden, der vil at sætte sig. Mælkesyren. Ja, hun har en god rush fremad, men der kommer hun til at løbe frem. Og så igen, så går kraften af det. Og kvæler lidt sin egen angreb. Og man kommer enten for tæt på eller for langt væk, i stedet for at være på den distance, der fungerer for hende. Og hvor hun egentlig har fordelen. Ja. Et godt eksempel på, hvordan altså, at man kan blive løbet lidt over inde, med, selvom man har højden og de lange arme med sig. Fint lille uppercut dog på de indre linjer for Ockmann. Løfter lige Mahfouds hoved op. Og der er overhånden igen. Slået hen over det tyske jab. Og det er imponerende, den præcision, der er i Mahfouds slag. Glimrende timing. Og der er ingen tvivl om, hun har lagt timerne i træningslokalet. Men altså, hun bliver... Hun... Det har ikke noget med Sara at gøre, men Ockmann, hun bliver langsommere og langsommere. Så... Altså, Sara skal selvfølgelig bare køre hende ned. Men vi får nok ikke rigtig set hendes modstandskraft i dag, Sara. Nej,
tænkte, der er nok lidt med Sara at gøre med de slag i maven og i hovedet. Ja, ja. Det er også derfor, hun bliver langsommere og langsommere op. Ja, ja. Så, men altså, det er jo bare kredit til Mahfoud. Jeg kan godt lide finderne. Jeg kan godt lide hendes større ro og kølighed. Mahfoud, hun har vokset som bokser. Hun er klogere. Tænker sig mere om, sætter angrebene bedre op, spilder færre kræfter. Helt enig. Det er en meget moden præstation indtil videre. Virker træt. Ockmann lige pludselig af hendes kadence. Dalet gevaldigt. Slår færre slag. Mahfoud får lov til at gå tættere på, uden at skulle arbejde for at komme ind. Det er også fint, at Mahfoud veksler mellem at ikke kun slå tunge slag, men så de lette slag, så de hurtige slag, så finder hun lidt. Og det er tydeligt at se, at Ockmann ikke er med på, hvad der skal ske lige om lidt. Hun er hele tiden et skridt bagud, rent mentalt, hvilket gør, at man bliver træt og frustreret. Ja, og tvivler på det, man selv kan. Og det er jo det, der er charmen, og det er helt forfærdeligt ved boksning. Man kommer til at se rigtig dårligt ud. Hvis man bare er mod en god og kompetent modstander, hvor man bliver presset. Endnu en god omgang, og som jeg ser, har Mahfoud vundet alle omgangene ganske klart endda. Men når man ser på dansk kvindeboksning, så er der jo nogle få store profiler, som er fremme der. Man kan jo ikke rigtig tale om kvindeboks, uden at man nævner Anita Christensen, at man nævner Darius med de resultater, du har haft. Og man nævner Sara og Dina. Ja. Og det specielle er jo nu, at de er tæt på hinanden, rent vægtmæssigt. De er begge i deres prime. De er begge blandt verdens bedste. Det er de utvivlsomt. For det er jo, det ville være synd, hvis kampen aldrig blev bokset. Så vi må håbe, at de forhandlinger, der har været snak om, at de bærer frugt på et eller andet tidspunkt. Ja. Uanset hvem det er, man holder med. Præcis. Det er en kamp, der skal ske. Det, jeg synes, dansk boksning fortjener at se, jeg synes, danske boksefans fortjener. Og jeg synes også, at både Dina og Sara fortjener det. Ja. Det vil helt klart blive en stor kamp. God overhånd igen. Ja, hun piller ind fra en anden, og hun begynder at se mere plukkemoden ud. Ockmann. Noget af motorikken er røget en smule, dingler lidt rundt på fødderne. Balancen er ikke helt så god. Måske er det her, vi kunne ønske at se med fuld skruetempoet en anelse op og sætte lidt flere kombinationer sammen. Hun har fuld kontrol over kampen. Det bliver styret bag jabet, bag finderne, bag benarbejdet. Og så kommer højre hånden.
Men det er også vel at mærke, at Mafuda slår ikke hårdere nu, end hun gjorde i første omgang. Nej. Og der ud hun den rent, Okman. Så jeg tror ikke på, hvis hun skal stoppe den. Det skal være et rent stort slag. Nok mere en kulmination af mange slag og et højt tempo. Eventuelt, at hun sætter angrebet ind på kroppen. Så må hun gøre lige der. Og så flere af dem. Ikke nødvendigt én tung, men mange små. Ødelægge hendes vejrtrækningsrytme med jabbet. Okman, hun leder efter indgange. Ja, og de er der bare aldrig. Og løsninger. For Mahfoud er væk hver gang, og det er jo... Ja. Det er en frustrerende situation at stå i. Ja, det er det. Hun, og hun mangler egentlig virkeligheden bare hurtighed på sine arme. Et dybere benarbejde, og man altså, hun kan ikke rigtig komme i gang. Mahfoud, hun lander nogle tunge slag hver gang, og så starter Okman starte forfra. Og det får store bevægelser for tyskeren. Det er belæst glimrende af Mahfoud. Og det har jo altid været hendes absolutte force, Mahfoud, det er det her ind ud benarbejde. Kom først, flyt sig, cirkle rundt, start forfra. Ja. Første gang, jeg synes, det var rigtig tydeligt, det var, da hun mødte Du Castel, den meget dygtige Belgier, hvor jeg troede, det ville blive en rigtig hård kamp. Og det, der skete, var, at Du Castel ikke ramte Mahfoud med det eneste slag i hele kampen. Og det var sådan, okay. Og Du Castel er en legitim dygtig bokser. Hun kom bare aldrig ind, fordi Saras strategi var bare et skridt foran hele tiden gennem en hel kamp. Ja. Det blev næsten kedeligt, fordi at det var så ensformigt, men det fungerede bare. Ja, og det er jo det, altså, og det er jo der, det er godt, at Mahfoud, hun udvikler sig nu hen imod noget mere tyngde og noget bedre benarbejde. Hun leverer en underholdende kamp. Hun ser godt ud. Det fungerer, det hun laver. Det er lækker boksning at se på. Hun varierer. Hun tør angribe. Hun tør skabe en kamp. Hun bokser ikke kun på at cruise den hjem og snuppe nogle omgange. Hun bliver ved med at angribe. Netop fordi der er en risiko, sådan som der kommer her, hvor hun så æder en lang venstre hånd, men der er langt imellem succesoplevelserne for Okman, som hedder æder et stramt venstre hook. Øj, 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 den lyner! Og der er det igen dejligt at se den ro, som Mahfoud nu har fået. Små bevægelser tæt på. Hun vælter igen, hun ødelægger ikke sit arbejde, hun bliver ved med at nærme sig hele tiden. Men netop som vi snakker om tidligere, havde det her været en kamp, hvor der blev bokset 3 minutter om gangen, ja, så havde det set helt, helt, helt anderledes ud. Ja, det havde det. Åh, tår højre hånd. Okman, hun er træt. Ja. Og også flot, at Mahfoud holder tempoet. Ja, holder tyngden. Højt tempoet, ja. Tyngden i slagene også, og i benarbejdet. Ja, man kan se, hun er i god form. Altså, benmusklerne fungerer, mens netop Okman har svært ved at holde balancen stadigvæk. Hun ser hele tiden stærk ud i balance, Mahfoud. Ja, det eneste, hvor jeg godt kunne tænke mig, det får vi ikke se i den her kamp, men lige snart, at Mahfoud bliver presset tilbage i en kontra, der har hun det med at gå lige tilbage. Ja, med hagen oppe. Med hagen oppe og op på tæerne. Og det er for risikabelt. Det kan godt være, det ikke koster noget her, men det gør det ved en anden modstander. Så det er helt klart et udviklingspunkt også. Og det har også været noget, som vi har kritiseret hende for hernede fra kommentatorboksen fra dag 1 af. Men det, man også må erkende, det har været, at indtil videre har hun ikke blevet straffet for det. Nej. Nej. Og det handler også, at der er jo nogle gange bokser, man kan jo nævne sådan en som Deontay Wilder, som har en af de allerstørste profiler af serviceboksning, som gør stort set alt forkert. Men så har han sådan en equalizer i en højre hånd. Ja. Og så er det jo lige meget, om man gør alt forkert, ikke? Ja. Han taber alle omgangene, og så hugger han til det sidst. Men for Mahfoud, så fungerer det, at hun kommer først, og de andre stopper, og så kan hun tillade sig at vælte baglæns, fordi hun kan se, hvad der sker. Ja. Men jeg er enig. Jeg er enig.
Jeg vil ellers se hende lidt længere nede i benene. Ha' en ordentlig posture, så hun er klar til at slå kontra, og så hun er sikker hele tiden. Og hvor hun kan rulle ud til siderne, lige så snart, at modstanderen går frem. Rulle ud, arbejde dybt, og så komme på forkant igen. Men opskriften for det tyske ringhjørne må være klar. Hun skal sende alt, hun har afsted mod Mahfoud Okman. Hun er langt, langt bagud på point. Ja, det er fint, at hun har lavet så mange pisetræks gennem en hel kamp. Og så får hun et lille slag i nakken, og så skal hun brokke sig. Og i virkeligheden, så står Okman også lidt for let på, og lidt for meget på tæer. Jeg var alt i min karriere var jeg også ofte, specielt med alle mine amatørkampe, jeg var ofte den høje med de lange arme. Og nej, hvor skal man bare stå fast på sine fødder, fordi selvom vi er samme vægtklasse, de der små, tætte, stærke boksere, de kommer med så meget kraft, og hvis ikke jeg kan holde dem derude, så kan jeg ikke bruge min lange arme til noget som helst. Nej, det er i hvert fald ikke de lange arme, der har fungeret for Okman. Det, der har fungeret, har været, når hun har bøllet mig fuldt rundt på de indre linjer, men det er jo ikke nok til, hun vinder kampen på det, eller vinder omgangene. Men altså, bare fuldt er imponerende i dag. Godt flow, hun er inde i. Ja. God selvtillid. Stærk præstation. Ja. Der var ikke tvivl om det. Men på den udvikling, det er dejligt at se. Og også ros til hendes team. Ikke mindst lillebror Alan Mahfoud, som altså virkelig er med på at udvikle sin storesøster til en bedre bokser. Det er meget tydeligt at se. Uanset om Okman er en verdensklasse bokser eller ej, så kommer hun ind med en flot rekordliste. Der er ingen tvivl, hun er i form, hun er stor, hun er stærk, og hun er kommet for at vinde. Hun har prøvet igennem alle 10 omgange. Ja, det har hun, og, altså, og det her, det viser bare, hun er helt klart et stort talent, Okman, og hun kan, det bliver spændende også at følge hende. Hun mangler bare lidt ringerfaring og noget power og styrke i benene og i armene. Men 5 professionelle boksekampe har vi fået. Der har været det hele. Der har været hurtig en udboksning, der har været dramatik, der har været en tæt kamp. Der har været masser af hjerte. Det har der. En Andreas Lynggaard, som måske er lidt ondt i hovedet i morgen. Ja, det men, tænker jeg. Men stadig må man være stolt. Helt sikkert. Den var helt nede og vende den der kamp. Bogstaveligt talt. Vi troede alle sammen, at han ikke kunne hive den hjem, så vente det hele. Man skal ikke have så mange af de der hårde kampe. Jamen, han er god til det. Ja, det er han. Er god til at levere varen. Men ja, det ville nok være dejligt at se ham bokse stramt og struktureret og passe på sig selv lidt mere. Ja. Men også ros til modstanderne. Gode matchninger hele vejen igennem. Det var gode kampe. Det er jo det, der skaber et godt stævne. Det er det, der skaber gode kampe. Det er, at der er altså 2, der skal til at skabe. Efter 10 omgangens boksning er der fundet en vinder. Og dermed vinder af Silver Championship-bæltet. Jürgen Langus har 10,90. Andreas Stenberg 10,90. Per Hansen har 10,90. Alle stemmer går til i det røde hjørne fra Danmark! Sara Mahfoud! Jeg skal give en kæmpe hånd til Lara Okman! Ja, hun er tilbage. Mahfoud.
Og nej, Lara Rockman var ikke nogen Amanda Serrano, men hvem er Amanda Serrano andre end Amanda Serrano? Synes, det var en fin comeback-modstander. Det var det helt klart. Det er spændende for fremtiden for Danish Fight Night. Det er en ny satsning ovenpå en legendarisk boksehistorie. Og det er spændende at se, hvad det ender med for promotor Bettina Palle. Ja, det er det. Ja, det er også fedt i forhold til med kvindeboksning. Det er også, jeg synes personligt, det er en god historie. Det med, det Bettina Palle, det er en kvinde. Hun er, altså, hun er en spændende profil, og hun er anderledes i boksemiljøet. Ikke bare nationalt, men også internationalt. Ja. Og kommer også bare med en kæmpe bagage, fordi hun jo har været med i alle årene sammen med Mogens. Så om ikke andet, så er det i hvert fald et godt stævne i dag. Et godt sted at starte for Bettina til at bygge det videre. Og dejligt at se, publikum har mødt op. Det er jo massivt fuldt hus. Og det er bare en fed arena. Musikteateret i Albertslund. Og jeg skal altså lige have Sara Mahfoud ned til et interview. Og det her bælte, hun står med. Altså ikke nogen VM-titel, det er altså kaldt sølvtitel, som WBC kalder det. Og det er en titel, som giver hende adgang til rankinglisterne, så hun kan få en VM-kamp. Ja, slags kvalifikationstitel. Der er mere at blinke til samlingen. Jamen, jeg elsker det. Jo flere, jo bedre. Er det ikke rigtigt? Og de ser lidt grønne. Det er det flotteste, ikke? Jeg synes, det er rigtig flot. Jeg kan godt lide dem. Ja. Stort tillykke med en flot præstation. Du viste udvikling i din boksning. Du var langt mere kontant. Du slog hårdere. Du virkede rolig i dag og velovervejet. Ja, jeg prøvede at gå ind og have det sjovt og bruge nogle af de ting, som vi har arbejdet med. Teste lidt af i ringen, for jeg kunne godt mærke, at jeg sådan havde overtaget, når jeg slappede af. Hvis jeg begyndte at bokse på hendes præmisser, så blev det noget værre rod, kunne jeg mærke. Så hele tiden det der med, okay, fuck it, gå ind og have det sjovt, det er fedt, der er en fyldt hal. Ja, altså, det skulle bare være sjovt, der er et bælte på spil. Jeg har arbejdet sammen med min bror, jeg har arbejdet sammen med Mau. Alle de ting, vi har arbejdet med, skulle bare nok prøves af. Og vi må også give et stort kado til dit team og lillebror. Lillebror! Hvordan er det, at lillebror bestemmer? Det, han ved sgu, hvad han snakker om. Han har selv været en rigtig dygtig amatørbokser. Bokset, hej Knud. Vi ses. Ha' det godt, ikke? Han har bokset på den tyske Bundesliga, selv bokset profkamp. Han ved, hvad der skal til, og så er der ikke nogen, der kender mig bedre end ham. Han ved, hvad jeg kan. Han ved, hvordan han skal presse mig. Hvordan han skal tale sådan, så at jeg får lyst til at gøre det bedre. Og vi havde det fedt i ringhjørnet. Ja, det var tydeligt at se. Kan du ikke bare lige bore? Shit, altså, det vigtigste bånd mellem en bokser og træneren, det er jo tilliden. Mm. Og du har vel ikke tillid, større tillid til andre i verden end lillebror? Nej, overhovedet slet ikke. Der er ikke nogen, jeg stoler mere på end ham. Og han vil mig kun det bedste. Og vi gør det sammen. Det er sjovt.
Det var flot kamp af dig. Jeg er meget imponeret. Du var moden. Du udvikler. Stort tillykke herfra. Tusind tak.